skøn, herlig morgen. Natten er drejet på flugt, og den blege måne gemmer sig atter i sit skjul. Frisk luft, og fugle, der kvidrer, og solen, der... Solen, der... solen, der... Hopper, tripper, sutter, skinner. Ja, tak. Endnu en dag står for døren, og vi er alle beredte på, hvad den må byde os. Ja, hvad mund. Måske en sagte brise. Måske en stille vind. Luk nu røven. Hov! Kan vi så få kammertonen? Skal vi så prøve igen? Godmorgen alle sammen. Godmorgen. Så er der mandtal. Gumpe. Ja. Bitte. Ja. Prik. Ja. Flip. Ja. Flap. Ja. Lipse. Ja. Sylte. Ja. Guf. Jeps. Potte. Potte. Potte sover. Potte har garanteret været snort i nat. Det må være... Potte! Jeg kan ikke så vågne, når der bliver talt til dem. Ja. Har du været af snoren i nat? Nej, her. Det har jeg ikke. Det er jo bare noget, hun siger. Hvis de vil, så vil jeg med glæde køre en efterforskning på det. Åh oh, nej, ikke det. Jeg har ikke været snoren i nat. Jeg har aldrig været ud af deres vilje, herr Oberst. Det må de vide, her. Jeg respekterer dem. De er mægtige og vældig betydningsfulde mand. Nå, synes du det, hva? Nå, ja. Måske det ikke bliver så nødvendigt med den efterforskning her i denne omgang, så alligevel. Javel, sir. Bare der er mig, der tog op af snoren. Det tør jeg godt. Men det er unævnlig. Det skulle da bare det pure opspænd. Tror du virkelig? Jeg gør opmærksom på, at det er absolut forbudt på noget tidspunkt at hoppe af snoren, der afhop af nogen art kan medføre en straf, og i værste tilfælde vil. Det er unævnlig ske. Da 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 da. Det er unævnlig. Ja, yeah, right. Jeg ved ikke med dig, men jeg er i hvert fald den, der er skrevet. Stop! Kom tilbage med det samme! My! My! My, jeg har advaret dig! Kom her! My, kom tilbage! Stop. Kom her! My! Men hun har ikke noget tøj på! Okay. 1, 2.
sker, det er jo nævnligt! Åh oh, nej, hvad tror du, det kommer til at ske med os? Ja, det ved jeg vel ikke, men... Men I bliver straffet! Skam jer! Venner! Det er ikke nemt at tage afsked. Når ordene ikke engang slår til i hverdagen, hvordan skal man så give udtryk for et tab som dette? Tabet er en kærlighed. Fremmede folkeslag, de tør til at udtrykke sig med kropssprog. Det er derfor, de er fremmede folkeslag, men de flår søndags tøjet af, og de strør aske på hovederne af og til direkte fra ildstedet. Og de løber efter deres elskede kiste hen over skovene fra de knuste spejle, der engang hang i deres fælles hjem. Og dog, kære venner, så kan den slags stadig ikke tilfredsstille os. Så nu bliver jeg nødt til at skrive et postkort. Så må jeg godt være i fred. Ja, bevars, Aspars. Hey, det der skal du ikke være sjov med, ikke nu? Nå, undskyld, man er ikke mindre har det sjovt, når man er ude at rejse. Nej. Jo, du forstår det ikke. Nå. Det er først, når vi står ansigt til ansigt med tabet, at vi for alvor forstår, hvad vi har mistet, og hvad det har betydet for os. Jo mere uigenkaldt tabet er, desto mere tankeløse og ligeglade var vi, da vi stadigvæk glæder den vilde fart, så vi ikke kunne miste. Men vi kommer hjem igen. Om en uge. Det er jo ikke det, det handler om. Hvad handler det så om? Det handler om, at hun føler, at hun har mistet noget. Jeg tabte noget. Ligesom en ring, der ligger bag en kommode. Og det kan godt være, hun finder den igen. Men lige nu, der er den altid væk. Ja, og følelserne. Det er noget, der er lige nu og her. Og det kan man ikke lave om på. De fylder alt i rummet. Og det må de altid gerne. Det kan man ikke diskutere. Nå. No. Jamen, altså, er det ligesom, hvis man har spist et æble, og man vil ønske, at det stadig var helt, og man kunne spise det igen, og mærke saften og sødmen, og skindet, der bare brister under tændernes tryk? Nej. Herover, der er ikke noget galt. Er der nogen, der vil være med til sightseeing? Vi kan bare sidde ned og gøre det. Det vil jeg gerne. Også mig. Fucking jeg spørger. Også mig. Altså, jeg havde engang en kusine med et vandhoved. Der lige også noget pis af sig fra morgen til aften. Til sidst tog naboen livet af hende for at få 5 minutter spred og ro. Så vi sjover dig. Vil du komme mig lidt i hånden? Hvorfor det? Fordi jeg var så glad, men nu er jeg så trist. Og det er ikke meningen ud at rejse af det. Okay. Men kun en kort tid. Jeg skal tisse. Det skal jeg faktisk også. Indtil da. Jo. Bang! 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 Gider du lige? Næh! Bang! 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 Bang!
Jeg tror også, jeg vil skrive et postkort. Til hvem? Ja, til hvem? til hvem? Det ved jeg ikke. Jeg kender ikke nogen. Kun jer. Må jeg skrive et til dig? Ja, det kan du da godt. Jeg er i New York, og jeg oplever meget. Har høje bygninger, og en masse slags mennesker, der går rundt. Og nogen, der går på arbejde. I går så jeg en mand, der spillede på violin. Han havde en hund, og den havde tøj på. Jeg er træt, fordi vi har fløjet meget langt. Og har også varmt. Jeg glæder mig til at komme hjem til dig igen. Men du er lige her. Kærlig hilsen, Fanny. Tak. Det bliver jeg glad for. En anden gang jeg var rejse, der havde jeg så ondt i maven, at jeg havde blevet hjemme. En gang hvor jeg var ude at rejse, der mødte jeg brusestilleren fra den by, jeg kom fra til en grisefest. Hold kæft, hvor han drak sangria, og det var gratis. Ja, så hvor er det spændende. Det er så spændende. Meget anderledes end derhjemme. Tror I, de bor her? Alle sammen? Nej, det er turister. Jeg kan se på håret. Det er mere tykt. Dem, der bor her, de har tyndt hår. Man kan også se det på øjnene. De stiger på alt. Prøv selv at se. Det er rigtigt. Ej, det er turistfejl nummer et. At være med at klo og se ud som om alt det er fantastisk. Nej, det er bedre at lade som om man ikke synes, der er noget, der er spændende. Så ligesom kigge lidt blødt på det hele. Knib øjnene lidt sammen. Nå. Ja. Så ser man det alligevel og ligner samtidig ikke en jubelidiot. Er det sådan der, du mener? Ej, for du er altså bare virkelig, virkelig god til det. Tak. Jamen, nu tror jeg også, jeg er færdig. Men jeg har virkelig, virkelig blevet træt af at skrive postkort. Jeg orker faktisk kun at sove. Er der ikke en, der vil poste for mig? Det vil jeg gerne. Hello, Captain. Hail out to my
Thank you.
Hej. Hej. Ingenting. Ingenting? Det kender jeg godt. Ham kender jeg også. Hvem? Ingenting. Men ingenting, det er jo ikke en person. Nej. Ingenting, det er... Ingenting, det... Ingenting, det er vel ingenting, ikke? Hvad snakker jeg? Ingenting. Det lyder kedeligt. Hende kender jeg. Hvem? Det er kedeligt. Spændende. Nej, egentlig ikke. Hvad? Hvad? Du sagde mit navn. Hvordan det? Hun sagde ikke. Ikke? Jo. Ja, og jeg hedder ikke. Altså, ja, ikke. Ikke, ikke. Men ikke, det var også bare en kort version af ikke. Ikke? Jeg troede, vi talte om ingenting. Hende kender jeg! Ja, det siger du jo. Nej, prøv nu lige. Man kan ikke hedde ikke, og man kan ikke hedde ingenting. Okay, det er vel muligt? Jeg hedder ingenting! Så er det dig, jeg kender! Vent lidt, altså... Hedder du ingenting, eller... Altså, hedder du ingenting? Ja, altså sådan som i slet ikke noget. Jeg må lige tænke mig om. Jeg ved det ikke. Ved du det ikke, ikke? Hvad? Hvad ved jeg? Hvad? Det kan du ikke gøre for. Hvad kan jeg gøre for? Nej, ikke dig ikke. Men der må da være nogen, der har navngivet dig. Hvem har det? Ingen! Tror jeg. Okay, er der nogen her, der hedder Ingen? For hvis ikke, synes jeg, vi skal lukke dagens debat. Ja. God idé! Nej, okay, Ingen ellers så. Gør hun! Nej. Ingen melder sig. Som i ingen melder sig! Øv. Du må da kende ingen. Du der kender alle. Jeg kender alle, men jeg kender ingen. Godt, skal vi så ikke bare lukke den her? Thank you.
Forstår du mig? Nej. Hå? Nej, Camilla, hvad laver alle de der her? Det er de frie og drømmende. Se, så sovløse og ubekymrede de er. Endnu en sommer er gået og blev igen forsømt. Endnu et kærtegner og endnu et kys og endnu en danser forbi. Ja, yeah, det er godt med dig. Kom nu her. Jeg har det virkelig meget som at lægge den her t-shirt sammen for. Næh, det er sjovt. Jeg har det samme måde. Men hvad laver de her? De forelsker sig. Sommeren er forbi nu, og den nærmest fløj afsted. Okay, den t-shirt, den er jeg sikker på, at jeg har lagt sammen for. Det har du måske også. Måske lægger vi i virkeligheden bare de samme t-shirt sammen hele tiden. Men mens jeg stierne står her og ser, endnu et dødt løb bliver kørt med mig som blind passager. Endnu en gang, men så lagt mere. Jeg synes faktisk, det er lidt kedeligt, det her. Kedeligt? Kedeligt? Bare være kedeligt? Ja, herre. Har du været hele scenen? Hvorfor har du ikke sagt noget? Fordi jeg er kedelig. Lige så kedelig, som jeg husker, ikke? Hvad? Ikke noget, ikke. Jeg synes faktisk, det er lidt synd for dig, du er kedelig. Jeg er Tulle. Det er egentlig meget rart at være en Tulle. Min mor, hun kaldte mig for Tulle Tulle Hopse, sagde. Eller Tykke Tulle, eller Trumle Tulle. Jeg var engang lidt tyk. Hedder du mere end kedelig? Røv. Kalder du mig en røv? Røv, kedelig. Nå. Nu forstår jeg. Det er altså virkelig et pænt navn. Tak. Jeg synes også selv, det er meget pænt, men også lidt kedeligt. Hvis jeg selv kunne vælge, ville jeg hedde Jørgen. Jørgen er det pæneste navn, jeg kender. Jørgen? Jeg kender en, der hedder Jørgen. Surprise! Skal den her scene så ikke være slut? Ej, helt ærligt. Du skulle da godt lige hjælpe lidt. Venner, vent lige. Ej. Venner, vent lige på mig. Venner, vent lige. Guys.
senere. Måske skal der lige en lille tilpasning til. Se dig lidt over skulderen. Hvad tænker sidemanden? Hvad tænker hende der? Og hvad tænker du? Hvem tager beslutningen? Hvem udsender de første signaler? Hvilken vej går stemningen? Vil det andet godt eller skidt? Vil der være tilfredshed, taknemmelighed, surhed, pinlighed eller bare kaoshed? Kaoshed? Ja, kaoshed, Jørgen. Det er ikke hende og Jørgen, det er mig. Du er da ikke Jørgen. Ja, jeg er det. Nej, det er dig, der er Jørgen. Kan vi ikke bare alle sammen være Jørgen? Jeg tror, der er lidt Jørgens alt. Der er sgu da ikke noget, der hedder kaoshed. Hvis Jørgen siger, der er, så er der vel. Lige præcis, Jørgen. Der må jeg nok lige spørge en gang for alle. Du spørger bare. Det er det fine med den indre overensstemmelse, vi har som Jørgen. Ja. Det var faktisk lige det, jeg ville spørge om. Vi kan ikke alle sammen være Jørgen. Hvorfor ikke det? Jeg har det fint med at være Jørgen. Enig. Hvem er den rigtige Jørgen? Hvis jeg lige må knytte en kommentar klart til... Klart i, Jørgen. Hvis ikke vi alle er Jørgen, hvem skulle så være? Det er jeg altså ikke så sikker på. Men kaoshed er ikke et ord. Kan vi ikke blive enige om det? Jeg synes, I snakker udenom. Udenom hvad? Om det, det handler om. Ja, hvad handler det egentlig om? Hvis jeg som Jørgen giver mig blandt mig en smule af... Nej, du er i hvert fald ikke Jørgen. Det ved I da ikke noget om. Som Jørgen er det mig magtpåliggende, at... Hvad gør dig til Jørgen? Jeg er så slet ikke sådan derud. Prøv lige at se dig selv i et spejl. Du ligner ham ikke engang. Du skulle ikke gjort dig umage! Ingen gang med tøjet! Det er det meste, du har gjort! Du har lavet lidt af til forventningerne! Bare en smule! Det var lort! Jeg vil jo bare... Bare til helvede! Fucking brolagt med dårlige undskyldninger! Gode intentioner! Hvad du siger? Den er brolagt med gode intentioner! Vejen! Til helvede! Hov, det lugter godt nok af ost! Det var dårlige undskyldninger, det ved du godt! Tag dig sammen! Ja, yeah. Lyt til Jørgen. Han ved, hvad han taler. Han har også selv været Jørgen meget længere end dig. Nu bliver jeg lidt ked af det. Jesus! Det er de forkerte ringe! Det er ligesom også lidt svært at komme ud af en speedway-bane. Speedway? Taber. Jeg skal have smøg. Som sagt. Du ved ikke, hvad jeg skal tænke. Der er endnu ikke faldet en dom. Men hvad er det egentlig, der fælder dom? Er det der sandt? Eller er det, hvad alle de andre siger? Og hvem er det? Jørgen, vi går nu. Men vi er da ikke færdige. Jo, nu er vi færdige. Vi skulle da først lige gå i gang. Altså, Jørgen, han er gået nu. Så jeg skal ud altså også.
unægteligt ud til at have drejet sig i en retning. Og man må spørge sig selv. Vækster vi nok som Jørgen? Er vi som Jørgen bæredygtige nok? Jeg personligt tror, vi er inde i en omstilling. Vi må stille om. Starte forfra. Ja, kom. Forfra. Vi har brug for en leder. En, der kan styre os. En, der kommer af samfundet. Vi skal være der, når vi gavner. Vi skal have job til. Vi skal have job til. Vi skal have job til. Fremtiden eller væk. Fremtiden. Fremtiden eller væk. Hvis du ikke har fremtid, så har du ingenting. Og sådan er det. Og sådan er det.
det løgn? Hvad er det? Nu gik det lige så godt. Jeg ved ikke. Hvad med hende? Hun ved det ikke. Hvad er det, hun ikke ved? Ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Så skal hun sige det? Ud med det. Hvad afholder hende fra det? Bare sig det, som det er. Ja, sig det lige. Min trus er skarver. De ser ligesom forkert. Hvad mener du? De har taget turen. Op. Sådan. Okay. Hold da op. Er det bare det? Nej. Nå da. Hvad da? Jeg har det underligt. Hvad mener du? Jeg ved ikke. Anderledes. Ja, helt sikkert. Anderledes. Okay. Jamen, hvordan anderledes? Modsat eller forskel. Hvad mener du? Bare ikke ligesom de andre. Tak skal du have. Ja, så har vi hørt det med. Ja, ikke som de andre, siger hun. Hold da op. Ja, så fik vi godt nok det at tænke over, hva'? Har du haft det sådan længe? Så længe jeg kan huske. Og det bliver værre og værre hele tiden. Jeg styrter rundt og er med til alt. Hænger ud på caféerne og snakker med. Men jeg fatter ikke, hvad det gør godt for. Jeg har hørt, at der findes huller i universet, som er mindre end tennisbolde, men alligevel er de kraftigere end alle verdens have til sammen. Og sådan huller, de suger al den energi til sig, som de kan komme i nærheden af. Rask væk 2 galakser om dagen. Sådan har jeg det også. Bare omvendt. Har du det som et æg, der lige inden påske bliver pustet ud og tømt, for bagefter bliver pulveriseret? Ja. Det kender jeg godt. Gør du? Yep. Ja, det er virkelig en anderledes måde at have det på. Der er faktisk ingenting, der gør mig glad længere. Selv mit grin lyder falsk og hul. Hør selv. Ja, det lyder da ikke godt. Jeg er heller ikke som alle andre. Jeg gør det, jeg plejer at gøre. Når jeg er lige så vild. Og lige så længe. Jeg danser for eksempel ikke mere. Jeg er helt stiv. Bevæger kroppen totalt forseret ind til mit stive spjætteri. Ligner en slags dans. Se selv. Nej, det ser godt ud. Nej, buha. Jo. Vi er så bare fede og færdige, med det ene ben i graven. Slut brudt. Sig farvel til din drømme. Glem den. Sæt den derhen med peberbrød. Væk med den roman, du vil skrive, eller det frugttræ, du vil plante. Væk med rejsen til New York, eller drømme om at blive god til badminton. Glem det. Hør lige her. Altså, for at være helt ærlig. Det kan sådan se med. Altså, det med drømme og sådan. Men lad os stoppe lige en halv. Skal vi ikke bare lade alt det her ligge, og så se at komme videre? Altså, hvem ved, hvor vi ellers havner henne? Jeg har altså også været tør for energi. Al den her påtaget glæde. Der kan ikke gå en halv time, uden jeg er ved at få et sammenbrud. Så nu ved I det. Undskyld, men sådan her er det altså også. Jeg får et sammenbrud, når datumærket inde på min sillesalat i køleskabet er overskrevet. Og jeg får et sammenbrud, når jeg kører på motorvejen. Og jeg ser et hundeliv ligge ved autoværmet. Eller når jeg kigger på kødpålæg i kølediske for forsvarsløse dyr. For eksempel salami. Undskyld, men er det ligesom en luftmadras på et bræt med søm? Næ. Sommercykel uden kæde? Lige præcis. Når jeg tænker på, at jeg engang får rynker i hele ansigtet, så får jeg et sammenbrud. Er du på røven? Jeg prøver at tænke på, at vi alle sammen får rynket røv engang. Det er så trist. Rosin røv. Og så kan underbukserne ikke engang glide på skinnet mere. Ikke sætte sig fast. Okay. Måske er jeg den eneste her, som stadigvæk er som alle andre. Så må jeg godt få lov til at sige noget klog. Tror ikke også, at jeg har lyst til at hænge med hovedet? Vær sur hele den pisse lange dag. Man har ret til dårlige dage. Jeg tager en indimellem, men efter behov. Og tror ikke også, at jeg ved, hvor små og ubetydelige vi alle sammen er. En prut fra skaberen. Små prikker, som oppefra er set. Meget mere lille og små støvprikker, der bliver virvlet rundt uden vilje. Et støvkorn. Med pisse grimme sofabord. I små latterlige ens lejligheder. Men betyder det så, at vi ikke betyder noget? Nej! For vi er rigere end det dybeste hav er dybt.
Vi har... Vi har... Hinanden! Hinanden, for fanden! Hinanden. Ja. Hvordan det? Hinanden, du ved, sammen. Sammen. Jeg føler mig altså ikke som sammen. Ej, det gider jeg ikke. Ej, det gider jeg altså heller ikke. Ej, heller mig. Det er for tæt. Jeg har brug for at kunne være mig selv. Også mig. Jeg kan ikke være mig selv sammen med jer andre. Det er ligesom om, I flytter ind i mig med alt jeres lort. Et stykke af dig. Sammen med os. Hvem er du så? Det ved jeg ikke. Kom nu. Au! Ti stille. Flot. Det er den bedste medicin. Det er jeg måske syg ud. Bortset fra, jeg er ved at brække mig. Åh, mand. Kom nu. Er I godt søde? Og lad mig være. I fred. I kan gøre, hvad jeg har lyst til. Men det bliver uden mig. Lad nu være med at skabe dig. Appetitten kommer jo først, mens man spiser. Jeg hører sig om efter. Der er ikke noget galt, at sådan det kælder kroppen. Okay, det er ikke rart, men hvad så? Hvis man vil spise omelet, skal man ikke være bange for at slå ikke i stykker. Vi er faktisk nogen, der prøver på at spille her. Lad nu bare være. De skal også have lov at være her. Men lige nu, de ødelægger mit spil. Nå, så det er dem, der ødelægger dit spil. Her gik jeg ellers bare og troede, det var dig, der var elendig til badminton. Badminton. Kærlighedens spil. Den intense rytme. Frem. Tilbage. Frem, tilbage, fjerne på bolden, der standser, sanseligt op, så man når at nyde det. Stød, pause, stød, pause. Ja, i forhold til badminton, så er tennis ren pornografi. Ja, tennis er porno. Badminton er elskov. Smukt og sensitivt. Men det er stadig bare en sport, ikke? Men det ser da hyggeligt ud. Det ser da dejligt ud. Det er dejligt. Helt afslappet. Vi skal ingenting. Vil du være med? Mhm. Hvad laver du? Må jeg også være med? Selvfølgelig. Hvad laver I? Jeg troede, I spillede badminton. Kom nu, vi spiller videre. Der skal kun to til en tango. Kom nu! Ej, det er sgu for fristende. Hvad fanden? Var det ikke der, der sagde tennis for porno? Det har bare en anden måde at smide badminton på. Hvad laver I? Vi hygger. Er der plads til os? Man kan også spille badminton. Hey, du herovre. Hvad laver I? Vi spiller badminton! Det ligner nu mere noget andet. Hvor har I været? Vi smuttede bare lige fra ham med uret. Træls type. Men altså...
tid stod stille, så vi smuttede lige lidt. Vil I altså bare spille tennis? Nej, jeg vil da bare hygge. Hygge? Ja, det ser da som at hygge lidt ud. Må jeg sidde her? Tak! Hvad skal det sige? Ja, det skal sige det, jeg siger.
pisse irriterende, det der. Hvorfor det? Det er da bare badminton. Det er det jo ikke. Altså, der er ligesom ingenting derude. Vi så ham. Ham med uret. Han kommer. Ja, han kommer. Han kommer. Han kommer. Ja. Saver du? Ja. Ja. Så. Den. Der. Ja. Helt ærligt! Vi er nogen, der prøver på at spille her. De skal også have lov at være. Lige nu, du ødelægger mit spil. Nå, så det er dem, der ødelægger dit spil. Her gik jeg, eller så troede det bare var dig, der var elendig til badminton. Du.